ja, så skal vi til Dansk Netparty. Og vi kører hjemmefra nu her, og så skal vi lige en smuttur forbi min arbejdsplads, og jeg skal hente min billet. Og så går ellers turen derned af til mod Billund, hvor vi skal ned og hygge os hele weekenden. Jeg har hele setupet pakket godt og grundigt ind i bilen, så der er nok at lave.